rigtige varulv sidder i det røde rum fra klokken 10 om aftenen til klokken 3 om natten. En rigtig varulv græder, når han taber. To karakteriserer varulv. Han er glupsk og altid på lur. Varulv, det er en ond skabning. En egoistisk skabning, der kun tænker på sig selv. Den har ikke andet formål i livet, end at gøre andres liv til et helvede. Jeg gætter bare. Jeg tror, at det der spil, hvor der er en af dem, der er forråderen eller sådan noget. Jamen, den ideelle varulv, det er David Krøyer. Og det er David Krøyer, fordi den ideelle varulv, det er den ideelle Paradise-deltager. Det er en, der lyver og bedrager og snyder folk og udnytter dem til sit eget bedste. Det må nok være en af de der gøjler, der mødes hver aften på forskellige værelser over det hele. Og løber rundt og prøver at få alle dansepigerne og alt med, men det gider det ikke. Men jeg undrer mig tit over, hvad de laver, når de spiller varulv. Så en masse folk sammen og kigger rundt og... Ja, det er lidt mærkeligt. Ja, en varulv. Det er ofte sådan en langhåret person. Med skæg. Gerne et skæg også. Ja, og en grøn jakke. De rigtig gode varulve, de vil ikke indrømme, at de selv er varulve. Og det er sådan, man kender dem. Varulven ved, hvornår du sover, og hvor tungt du sover. Det ved de. Sådan er det.